Halløj og velkommen til endnu en gang uden webcam, fordi det er så satans varmt. Folk vil med at spørge om det, som jeg har forklaret det i nogle videoer. Det er simpelthen fordi det er varmt, så kan jeg ikke lige holde til at sidde med det her skarpe lys. Jeg har spillet med Creative. Vi spiller to maps sammen med Billy, noget Duo, Defron. Og det var sådan to, det var ikke sådan vanvittigt lange mapsene. Det er derfor, så slår dem bare sammen til en, i stedet for at lave to små videoer af det. Det var faktisk meget sjovt. Det var sådan noget med, at man skulle hjælpe hinanden og impulse hinanden og time hops ved at trykke på knapper og ja. Ja, det giver mening, når I ser det. Det er faktisk meget grinerende. Så ja, vi skal lige den her video og lytte mere. Både creative og normal gameplay, så smid det gerne i videoen et like og abonner på kanalen. Det vil jeg så pris på. Lad os bare komme i gang. Det er mega pænt, de her helt vildt, hops, altså det er så fantastisk. De burde bruge sådan nogle, altså de burde, ja. Yeah. De burde lave sådan et blog igen, bare sådan. Ja, yeah, ja, præcis. Sådan som det her, det kunne være et fedt POI. Måske der mangler noget mere nede i midten, men altså, det er fordi, det er lavet som den Creative Hub. Yeah. Men i samme stil kunne man godt lave noget. Ja, for det er så bare langt pænere. Det er et medium difficulty. Det er vi ikke lige, om det er... Det prøver vi. Vi prøver. Det bliver rigtigt. Jeg er heroppe. Hej. Er du der? Hej. Disable Barrier 1. Hvad er... Er det... Ja, den kan okay. Godt. Man kan skifte... Vi kan skifte position. Vil du være klar til at hoppe, fordi den skifter med sammen? Okay. Er du klar? Ja. Nu. Vil du... Ja, jeg kan sådan stå imellem. Okay. Nå, okay. Vi kan også skifte... Og her skal jeg så hoppe. Hvad skal du gøre det, mens jeg er i hop? Okay, jeg er klar. Jeg klarer ikke hop. Det er også det, du rammer. Ej, det kunne jeg godt mærke det med det samme. Det var ikke lige det bedste hop. Oh. Sådan der. Er der et checkpoint her så? Så skal jeg have mønten her, tror jeg. Fuck, jeg fik chok. Hej. Røg du? Jeg er heroppe. Ja, okay, jeg er bare sådan en controller man, eller hvad? Men så man, ellers kunne man bytte... Vi kan bytte plads. Vil du prøve at være hernede så? Så er det, okay. Så er du nemlig nede. Okay, så skal jeg guide Nå, dig. Nå, men du kan ikke se. Nej, jeg kan ikke det. Så jeg skal guide dig på en eller anden måde. Når du skal rundt om. Nå, okay, på den måde. Nej, du skal... Okay, så du skal mod... Jeg kan ikke bare sige, det er hvis man ikke kan snakke sammen. Du skal mod vest en gang. Og to gange. Og så skal du 1, 2, 3 mod øst. 1 mod syd. En mod vest, og bare... en nord, ja. Der er den der. Skide godt. Okay, så skal jeg... Okay. Impulse jumps. Okay, så jeg skal have... Jeg skal kaste noget, eller du skal kaste noget for mig, og så skal jeg hoppe. Ja, okay, så jeg skal få dig... Okay, ja, infinite. Okay, skal jeg bare sådan hoppe? Ja, prøv at gøre det. Okay, det var måske lige lidt for... Ja, okay. Bare løb. Okay, jeg skal løbe. Okay. Bare løb. Ja, okay. Sådan der, okay. Det bliver fucking svært. Ja, så skal jeg... Skal jeg opgøre det igen, eller hvad? Men jamen, jeg skal vide, hvor skal jeg hen? Og så skal... Du skal bare blive der, du skal bare... Ah, okay. Okay. Så løb der, ja. Det var måske lidt meget. Ja, det får alt for meget fart på. Nej! Nej, jeg kom herover, men det er jo ikke lige helt her. Jo, så skal jeg der, eller hvad? Shit, når du skal hele vejen rundt der, okay. Jeg troede godt, jeg bare kunne gå på den der pipe hele vejen hen. Ja, det kan være, jeg kan impulse mig selv heroppe egentlig, så lige kom op. Nej. Kan det? Hvad? Jo, okay, så kan jeg nemlig se her. Okay. Det er jo ikke nogen checkpoints overhovedet. Hvis det skal jeg gøre sådan her, for så kan jeg måske ramme bedre væggen, hvis der er for meget fart på. Ja, det kan godt være, så kast bare bag dig den der. Okay, prøv at løbe lige så stille frem. Det kan jeg jo ikke. Wait. Jeg er sikker. Okay. Okay, jeg kan nok bare skyde over. Kan jeg bare hoppe der? Bare stå der. Bare stå der. Skal jeg hoppe? Nej. Okay. Der tæt på. Ja, okay. Jeg tror, det er sådan, at forældre får for meget fart på. Ja, okay. Prøv at kaste lidt længere bag mig, så. Det kan godt være, jeg lige skal herop egentlig. Jeg tror, altså, det er nemmere. Allerede? Ja, jeg tror, det er nemmere at kan... Okay. Bare løb. Nej, jeg rører så bare for langt ud til siden. Skide godt. Okay. Så skal vi bare op på den der, som også er. Det kan godt være, at du bare skal have rigtig meget fart på, så du rører direkte over på den næste. Nu. Dej, jeg tager på, jeg kan. Okay, det kan vi godt. Nu. Ja, se. Okay, på den måde. Okay. Hvor langt kan jeg komme? Skal jeg op på de der pipes der først, tror jeg? Jeg tror, det er nemmest, hvis du... Næh, hvordan fanden gør vi det her? Jeg kan ikke se det derovre.
Ja, der er sikkert. Og så hop, når den kommer under dig. Ja, ja. Okay, godt. Okay. Og her, der skal altså, du, der skal du vist bare... Kan jeg godt komme hele vejen derovre? Jo, der skal du bare fuld power. Okay, så jeg løber. Nu. Ej! Okay, ja. Den var lidt svær. Ja, det var den. Der har godt lige været et checkpoint undervejs. Yeah. Okay, hvad er det? Your teammate is waiting at the bottom. He will activate the air vent at the right time to prevent you from getting eliminated. Nå, der. Ja. Vent, så rører jeg bare ned i lavaen. Nej. Nå, så du rammer ind. Okay, du er ellers tæt på. Det var bare... Oh. Okay, fyder. Kan jeg godt bare gå ind? Ja. Okay. Skidebar, okay. Toxic speed. Okay, hvad er det for noget? Your teammate controls your speed. Work together to build up a momentum to make the jumps. Prøv lige... Hvor lang tid har du det så? Du har det meget kort. Nu, så... Ja, okay, så... Jeg skal bare prøve... For så starter jeg bare her, og så kan du prøve at give mig, så jeg kan se, om det skal, jeg skal løbe det. Okay, jeg prøver at give dig det nu. Okay. Og så mister du det igen, eller hvad? Ja, men det går faktisk lang tid. Så okay. Hvis bare... Jeg giver dig det nu. Åh, oh, den svang. Okay, der skal være sådan. Okay, det er sådan en træs. Okay, prøv igen. Ja, det var en lang jump. Okay, cool. Skide godt. Okay, du er Deathrun. Combine your skills at Deathruns to complete this simple but challenging... Death run. Good luck. Så hvad skal jeg? Jeg skal bait nogle traps her. Og du skal... Ej, hopper. Jeg prøver lige at se, hvad der sker, hvis jeg lige går forbi her traps her. Der er en eller anden mønt til nu. Ja, du skal bare samle den mønt derovre. Eller, hvordan man kalder det. Og så åbner den noget for dig. Ah. Og for dig. Okay, og så skal jeg... gå ud på, hvor jeg skal hoppe. Sådan her. Ej, det kalder jeg ikke. Okay, jeg skal bare lige tilbage igen. Skide godt. Ja, det skal jeg også. Okay, den respawner igen. Og så, ej, jeg kan ikke lige ramme hullet. Ja, jeg kan ikke ramme de der pipes ordentligt. Jeg ved ikke, når jeg skal få tilløb til at komme derover. Der skal du B-hop. Så når du... Så vi bytter. Det kan vi godt. Jeg kan ikke B-hop. Kan du det herfra, så skal du i hvert fald lige bait nogle traps. Jeg skal bare op her, okay. Det er faktisk meget fedt det med, at man kan ændre. Altså, man kan sådan skifte. Hvis nu den ene ikke kan finde ud af det, så kan være den anden. Ja, kan. Præcis. Okay, og så jeg skal ikke gennem de der traps hele tiden, eller hvad? Nej, du rører bare ned, så kan du gå tilbage til der, hvor du er nu. Ja. Er vi færdige allerede? Nej, okay, der er flere. Okay. Jeg har en grappler, som ikke hedder en grappler, men har okay. Jump on a bounce pad while your teammate is trying to harpoon. Wait, okay. Jeg kan jo nå dig der. Ja, men jeg tror ikke, du kan få mig op. Jeg tror, du skal, sådan, du skal ramme mig i luften her. Og så skal jeg op. Nej, jeg skal op der. Oj, nej, det var, hej. Okay, så det prøver jeg bare at ramme dig lige nu, så. Ja, for der får du ikke noget, så jeg skal gøre det, når du har boostet der. Okay, what? Okay. Du prøver bare sådan et tank. Du hopper sådan lidt frem og tilbage. Jamen, den er svær at blive præcis samme sted. Det skal ramme et eller andet tidspunkt, det her. Okay, så skal vi sådan. Ja da, skide godt. Okay, der rører jeg direkte op ind. Okay. Wait, the mech is looking after you. Don't lose eye contact with the mech. Mech. No. Let your friend guide you where to jump and trust his calls. Wait, what? Du skal bare hoppe frem, så skal jeg guide dig sådan bagud, så skal du hoppe bagud sådan til sidst. Så bare frem, lige klods op ad den. Nå, det er okay. Og jeg skal kigge på den selvfølgelig. Ja. Okay, det er okay. Der, så skal du hoppe sådan skråt frem af, eller sådan og, der, og så, ja, så bagud. Og så skråt. Mod fuck tastatur for mig. Jeg skal selvfølgelig kigge på den. Så jeg, det er mus. Jeg kan måske godt spot. Jeg kan godt se den der. Og der. Og der er en mere. Og så til siden. Deres... Jeg bliver grønt skid. Nej, egentlig ikke. Okay. Men jeg bare. Hvor skal jeg gøre det godt? Skal jeg sådan godt bagud mod mus for dig. Den vej? Ja, mod mus. Ja, ja. Ja, det var lige på kant. Og så helt til siden bare. Så den samme vej, som jeg gik før. Bare... Ja, men ikke helt så voldsomt. Ja, og så til op lige sådan der. Jeg tror måske, jeg kiggede måske lige kort væk fra den. Det registrerede den ikke. Ja, det er skide godt. Det er godt. Puha. Okay, hvad er det her for noget? Use this power up to gain icy feet. Nej. Sådan. Okay. Jeg kan ikke bevæge min mus så hurtigt, men. Du skal først skifte ved nummer 2, tror jeg. For jeg skal... Nej, hvordan kommer jeg derop? Wait. Sådan der. Okay. Nej. Vi prøver at gøre noget skide godt.
fair nok. Hvad er der nu? Easy. Skide godt. Okay, det var faktisk nemt nok. Det var da meget nemt. Okay. Altså, jeg har en mere, hvis vi skal prøve... Åh, 1000 point til kønnen. Kun 10 til Billy. 10? Kun 10 til Billy. Mit skin, det her. Okay. What? Jeg tror, jeg var respawn. Jeg skulle lige se, om du døde også. Det gjorde du. Fuck nej. Jeg var bare sådan, hvad kan jeg okay, hvad? Jeg kan sgu da ikke bare blære over. Hvad så her? Okay, vent lidt. Wait, så jeg skal trykke på den der. Hvad gør den ved dig? Og så kommer noget ved dig. Åh, oh, den er bare meget okay, tydelig. Okay, jeg trykker på den igen. Ja. Så kommer den der også. Så burde du kunne... Åh, jeg skal bare lige kunne lære at hoppe. Ja. Jeg er bange for, at hun finder med det samme. Åh, oh, nej, nu døde jeg også. Nå, jo. Jeg kan sådan bare løbe ud i en, og så altså, ja, med momentum. Okay, er du klar? Ja. Til at se, hvad der sker med dig. Så kommer der en blå. I'm blue. Okay. Men jeg kan bare hoppe derovre. Nå, så kan... Nå, okay. Ja. Så er der en rift. Previous level in case your teammate didn't okay. make it. Okay. Kommer den der? Åh. Oh. Hvordan fanden fungerer det? Så. Nå, så skal vi sådan skiftes. Ah. Nej, for jeg kan ikke blive stående på den. Nej, men hvis jeg nu trykker på den her, så kan du godt løbe over på den. Og så skynder jeg trykke på den der, så kommer der en til mig, så skal jeg over på den. Og så kan jeg trykke. Jamen, så dør jeg jo. Nå, den er det ikke, selvfølgelig ikke så længe. Og hvis man bare gør det hurtigt. Ja, og så... Jeg landede på den. Øj, okay, tæt på. Nej, jeg landede på den. Men spawner du så derovre nu? Ja. Nej, det kan du spawne her. Okay. Ja. Okay. Ja, du løber bare. Åh, jeg glemte at tænde for den. Ja, det var sådan, jeg skal bare op. okay, man har masser af tid. Man skal bare lige sådan, når man har timing. Okay, du løber. Ja. Så. Og sådan der. Okay, skide godt. Hvad det der previous? Okay. Nu har du op. En eller anden... Ja, der skal du bare op. Okay, prøv at tænde den. Har jeg en... Er du klart? Jeg har en impuls. Åh, for søren. Okay. Ja, jeg løber, så hopper jeg, når jeg er anvendt den. Okay, jeg ved hurtigt, hvordan man bruger impulses. Vi prøver. Nej, vent. Okay, jeg skal kaste meget tidligt. Ja. Okay, den tager lang tid. Er du sindssyg? Ja, hvis man ikke er vant til den. Så prøv at kaste den, når du begynder at løbe. Ja, jeg har aldrig brugt dem. Ikke engang dem, når de var. Skide godt. Okay. Hvad er den her nu? Åh, oh, ja, jeg har en barrier. Okay, jeg venter lige på den, vi sætter. Okay, skide godt. Okay, og så skal jeg op, eller hvad? Og så skal jeg... Tænde noget nyt for mig. Impuls får jeg her. Nå. Jeg løber på midten. Ja, men jeg skal lige finde ud af, hvor lang tid det tager for at komme over. Okay, vi prøver. Bare løb. Ja. Så okay. Og så skal jeg bare... okay. Og den er der vel for evigt, ligesom din. Det tænker jeg. Sådan det er. Go in there. Okay. Skal jeg hoppe? Ja, jeg skal hoppe et millisekund, før at harpunen rammer mig. Jeg skal op en ring over dig. Ah, okay, du er faktisk tæt på. Det var tæt på. Okay, så skal jeg bare ned igen. Ja, jeg dør. Jamen, jeg er ked af, at jeg dræber dig, men sådan er det altså. Ja. Okay, fik den. Jo, okay. Jo, jeg er hernede. Jeg er hernede, så skal jeg have mig med. Tror jeg, det ved jeg ikke. Vi skal begge to i mode. Hvorfor skal vi det? Nå, jeg skal længere frem. Okay, vent lidt. Sådan der. Er der en rift for dig nu? Der er en rift for mig, man kan ikke gå ind. Så. Jeg er ind i den. Og hvad? Hvad skal jeg så? Okay, jeg prøver lige at gå tilbage. Du skal også have puttet mig, tror jeg. Jeg går lige tilbage. Ja, du skulle. Gør det? Ja, for der står bag mig, jump a split second. Wait a minute. Did you fuck up? Ja, det gør jeg. Oh my god. Det var bare, man burde komme sådan, når der er. Jeg skal også lige huske ja, det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Det er uheldigt. Nej. Ja, det var selvfølgelig lidt uheldigt. Der var det en kant. Okay. Perfekt. Og så skal du harpune mig. Tryk på den der. Okay. Ja. Hej. Og så skal vi begge to i mode her, tror jeg. Og så... Sådan! Jeg har noget med en revolver. Shoot the targets to create a path for your teammate. Okay, så du skal... Teammate! Det er en teammate! Og en teammate! Okay. Be careful though, the targets aren't in order. Okay, så skal vi lige finde ud af, hvem der er den første, og hvem der er nummer to, og så videre.
Jeg prøver at skyde den første. Altså den der? Ja, det er lige nummer to. Hvad sker der, når jeg gør det? Du kigger på mig. Du kan se, når, så kommer de frem. Så du skal skyde en rækkefølge, som det passer med, at du skyder først. Den der, så det er den første. Ja. Kan du nå det der? Ja, det kan jeg godt. Prøv at. Nej, okay, jeg fældede det sidste. Okay. Men det, ja, okay. Og. Wait, okay. Okay, så skal jeg lige finde ud af, hvorfor den er den rigtige her. Okay, hvad fanden er det der? Den første. Okay, hvad fanden er det der? Den tredje. Det der. Nummer to. Okay, okay. Så, ja, det er sådan, okay. Er du klar? Ja. Fuck, jeg kan ikke hoppe. Okay, what? De er langt fra hinanden. Okay, det tror jeg ikke. Okay. Jeg synes, de så tæt ud. Ja, det, ja. Jeg håber, jeg respawner her. Det tror jeg ikke. Jo, okay, det var derfor, jeg lavede de der på. Nå, okay, skide godt, okay. Ej, vi er begge to blevet 14 gange. What a coincidence. Godt så, kom. Ja. Kom så. Femten gange! Ja, det var så lyst. Ah. Vi er så tvillinger. Ja, so in sync. Men det går godt. Da! Sådan! Hej. Okay, så er det her. Job is loop. Der er noget farver her. Okay, hvad er det? Okay, ja, jeg skal se. Rød, gul, lilla, grøn, orange. Jeg leder lige op. Det gør jeg faktisk også. Den første, og så er det gul. Jeg ved ikke, lilla. Hvad skal jeg? Hvor skal jeg hen? Der er rød hele vejen hen. Kan jeg bare... Jamen så på den næste skal du så... Så skal du over på den gule, den næste. Hvorfor skal det? Fordi at... Til derovre? Ja, nej. En længere frem. Kan jeg ikke bare hoppe videre derhen? Nej, så tror du dør. Du kan prøve at tjekke, jeg tror du dør. Okay, okay. Ja, okay. Det er fordi, når jeg hopper ned den der ring, så kommer der en dropper frem. Og så er det nogle forskellige farver rum, man kommer ind i, som viser, hvilke du skal hoppe på i rækkefølge. Okay, så jeg skal, men så skal jeg hoppe sådan skråt derovre, eller hvad? Ja. Sådan der, ja. Og så tjekker jeg lige... Så skråt derovre, eller hvad? Ja, nu skal jeg se, hvad næste var. Det var lilla. Sådan, du var med. Du bare hoppe sådan skråt hele tiden. Ja, lilla. Ja. Og så grøn. Ja. Og så rød. Rød? Ja. Jeg kan sgu da ikke komme over. Ojojojo. Nej, jeg kan ikke. Jeg kan overhovedet ikke. Jeg kan lande på en orange. Er jeg farveblind? Det kan også godt være, jeg er farveblind. Det er skide godt. Okay, så kommer jeg lige klar lige den her dropper igen. Wait! Dommer! Jeg var dernede. Okay. Og så skal jeg ramme ned i riften. Sådan der. Mange tak. Er du klar? Jeg hopper. Hej. Ja. Men hvad? Nå! Farve på væggen. Okay. Nej, far, det er, jeg skyder på gulvet. Nå, okay, med mig var det væk, okay. Okay, så det er grøn, så det er lilla, så det er gul, der ved jeg ikke, hvad skulle. Det er jo heldigt. Altså, orange er den sidste, jeg kan se, så kommer jeg til nogle pomfritter. Okay, men der er også kun de, altså, det er orange er den sidste, så det passer så fint. Radio teamet, ja, den tager jeg. Jeg tror, vi skal skifte cirklen, og så skal jeg hoppe af og lande i den anden cirkel. Okay. Så det bliver lidt svært, tror jeg. Ja. Jeg skal nok lidt med sådan her. Er du ikke langt fra? Okay, det er for skråt. Okay, jeg skal sådan meget... Hej, jeg fik den. Do your favorite dance. Okay. Hej. Det var nemt for dig, ja. Eller, det var det så ikke. Det var ikke dig, jeg klarede det hele. Der var okay. Ikke nogen gulv. Okay. Ja, på nej, det er også det. Okay, prøv at se her. Så vi skal... Hvad skal du bait en trap? Ja, så kommer der gulv nedunder. Så vi starter med at trykke på den der samme tid, så skal vi bait trap, og så skal vi trykke. Huha, okay. Okay, hvad? Og tryk. Og tryk. Og tryk. Og tryk. Og tryk. Åh, oh, yay! Okay, det var faktisk bedre end forventet. Okay. Time for friendly race. Okay, skal bare... I'm going! Okay, vi har startet. Han... Men han kommer og overhaler... Jeg kan ikke hoppe! Jeg døde ikke! Lol. Ej, øv. Jeg kan godt lide med dem, ikke? Han lige har slået det fra. Så det er... Skide godt. Jo. Det er lækkert. Jeg svælger lige lidt.
retardet ikke kan huske, hvad space er. Så vandt jeg faktisk med en død mindre end dig. Kæft, det er nemt. Ej, der er selvfølgelig musik på den der. I won. Jeg vandt. Jeg havde en død mindre. Jeg vandt. Okay, var det det? Ja. Det var en recording. Ja, lidt. Jeg vandt. Jeg er godt tilfreds. En død mindre. Jeg kan godt lide, at han lige vil til sidst lige at... Hunt. Hunt. God mapmaker. Jeg kan godt lide ham. I like him. Op, jeg rømmer ham. Jeg kan også godt tage den. Nå, man skal tage begge to. Nå, victory! You win. Står der også ved dig? Ja. Og jeg er så faktisk første mig, fordi jeg har en død mindre. Kom igen. Jam.